Du Fädenkörner? Hi, nun ja, du sie. Du bist Sügers, wer das geht, Sophia? Ja, wie das geht. Du kehrst ab. Zeig an. Ja, det er ikke så sjovt, vel? Så nu ligger Sofia her på sofaen og får nusset fødder af mig. Og Carla ligger. Og Carla ligger altid og passer på Sofia. Det er som om, at Carla ved, når Sofia er syg, eller ligesom da du har forstuet foden. Kan du huske det? Så var det på mit forstuede ben. Ikke? Så sad Carla også ved din side. Carla! Er du sød, Sofia? Passer du på Sofia? Passer du på Sofia? Hvad? Har du det lidt bedre nu? Ja, kom an. Det er nok fordi, nogle gange, når man kaster op, undskyld at snakke om det, men så har man det nogle gange lidt bedre bagefter. Mor, hvorfor jeg kan få brækket så godt ud? Det er fordi, jeg ikke spiser så meget mad. Ja, det er bare sådan noget mavesyre. Det går rigtig ondt, når der ikke er noget nede i maven, ikke? Men det er der. Ja, det er bare sådan noget god mavesyre. Nu skal vi selvfølgelig ikke tale mere om det, der er lidt ulækkert at tale om. Kommer jeg med snart hjem til dig, ikke? Og herovre er Mads fødselsdagsgaver kommet. Og Mads, jeg har fødselsdag 12. maj. Så nu har jeg fået bestilt nogle fødselsdagsgaver til Amalie. Amalie ønskede sig altså ikke en LB ligesom Sofia, så nu har vi måttet finde på noget andet. Så det bliver spændende her 12. maj. Så laver vi en masse videoer, så I kan følge hendes dag, hvor hun har fødselsdag, og hvor hun pakker gaverne op, og vi skal på bakken, og ja, så vi krydser fingre for at vejret godt den 12. maj. Ja, ikke? Jeg har også købt et par små gaver til dig, ikke? Til Amalies fødselsdag. Nå. Så blev vejret simpelthen så godt, så vi var nødt til at gå ud i haven. Og Sofia, hun har fået lov at ligge inde i stuen og se noget tegnfilm. Og vi har lavet iskold cola. Og Amalie er kommet hjem fra skole. Og Amalie har fået det sugerør med sin yndlingskat i. Amalie, kan du prøve at tage en tår af dit sugerør? Eller din cola? Så skal I høre, hvad hendes sugerør siger. Nå, det lyder som en kat. Det kan være, at du skal lidt ned ind i stuen, Thomas. Ja. For den der video, jeg synes altså, den er lige lovlig høj. Ja. Så har det gået godt i skolen i dag? Malle, ved du godt, at Sofia er syg? Ja, det fortalte far mig. Hvad sagde Sofia, da du kom hjem? Hvad sagde Sofia så til dig? Så spurgte hun, om jeg vidste, om hun var syg. Kig på mig, skattevæld. Om hun var syg. Og så sagde jeg, ja, fordi far havde fortalt mig det. Åh, ja. Sofia har kastet rigtig mange gange op, ikke? Fire. Ja. Så. Nej, nu ligger hun inde i stuen, men vi har åbent dør, så vi kan høre hende, hvis hun kalder på os. Ja, der kan stå op. Ja, hun ser en film derinde. Vil du også ind og se noget, eller vil du være her med os? Jeg vil være her med os. Okay, skat. Og er det gået godt i skolen i dag? Ja. Nå, prøv at se Carla. Hvad laver Carla? Det er der. Så tag hende. Ej, nu er vejret simpelthen så godt, så nu måtte vi altså lige gå ud i haven. Jeg synes simpelthen, nu er det skønt, og jeg skal også ud og motionere senere. Så det er dejligt, nu solen er kommet frem. Og min energi er blevet lidt bedre. Jeg var lidt træt i morges. Så, nå, Carla. Åh, Amalie kommer hjem. Prøv at tage en tår din cola, så skal jeg se, hvad Carla siger til kattelyden. Jamen, som ikke, fordi det er sandt for hende. Nå, det tror jeg ikke. Jeg skal bare se, hvad Carla siger. Hvis ikke hun kan lide det, så lægger vi. Så sætter du bare cola ind igen. Carla! Prøv igen. Hvad? Hun tror nok, at der kommer en ny hund. Nå, det var en kat. Hvad, Carla? Det er ligesom det der Louis kom på besøg. Nå, savner du Louis og Nemo og lege med? Jeg tror, han savner mindst Nemo, fordi at Louis er den klogere Louis. Ja, men det er jo bare ikke altid Nemo gider lege, så jeg tror jeg faktisk også, hun savner Louis lidt. Ja, lidt. Nå, hun er sød, ikke? Sig dig her. Og så skønt vejr.
Og jeg har taget noget af mit Riviera Mesa ned. Jeg har lavet sådan lidt med det her muslingskaller og sådan lidt. Jeg synes, det er meget sådan strandagtigt og sommeragtigt. Der er der også lige et skib derude at sejle, kan jeg se. Nå ja, til pynt der. Ja, det er faktisk et lille sejlskib. Ja. Er det ikke meget nuttet? Jo. Se. Det er faktisk også Riviera Mesa. De laver jo mange søde ting. Ja. Og så skal der være nogle muslingskaller. Ja. Ja, hvor er det skønt her. Ja, det er så skønt. Vand, så sænker jeg den, og så kommer den op. Og så kommer den op. Ej, du må ikke tage til min cola. Ja. Du kan heldigvis ikke få det op igennem sugerøret. Nej. Og med alle, vi har masser af is, hvis du vil have en is. For Sofia har nemlig også fået en is i dag. Så du må også godt få en, ikke? Okay. Så sig lige hej hej. Hej. Hvad for en is valgte du, Malle? Sabis. Hedder den Sabis? Ja. Mm, det er også rigtig isvær. Vi skal da også have lavet noget frokost om lidt, Thomas. Det skal. Så kan vi sidde og spise frokost. Det er lidt sørt for Sofia, hun ligger inde i stuen alene. Ja. Du skal bare sige, hvis du også vil til Sofia sidde, Malle. Jeg sidder inde hos hende hele dagen. Så nu trænger jeg lige til at komme lidt ud af, ikke? Okay. Hun ser også en film derinde, hvis du vil ind og sidde og se. Mm. Men jeg kan også godt forstå, at du nyder at komme ud i solen. Har du siddet hele dagen inde i skolen, eller hvad var det, du sagde? Havde I lavet et bål? Ja. Nå? Har I lavet snobrød? Mm-hmm. Nå. Vi har Jeg tager så lige en tår min cola her. Skal lige finde noget, der er fint af min? Der er ikke nogen muslingskaller i, vel, Malle? Nej. Vi har lavet te. Sådan. Ej, hvad er det dejligt koldt. Den stod ovenover. Mm. Ja, ovenover på den. Ja, men den var ikke på bålet, men ovenover. Ja. Hvad havde I lavet te? Mm. Altså med teblade, og I drak te? Eller? Mm. Kan du godt lide te? Ja. Og vi puttede sukker i. Nå, så venter I på, at det er kogt vandet, eller hvad? Og så laver I varmt te, eller putter I mælk og vand i? Jeg ved det ikke. Nå. Prøv at se, Carla, hun er nede i haven og kigger efter et eller andet. Hvor? Hun er deroppe bagved. Jeg får opdagelse for eventyr. Ja. Jeg kan ikke finde. Nej. Hun er bagved dig. Skal jeg dernede bag her? Ja. Hun sidder dernede. Ja, der. Ja. Så, nå, er der ellers noget, du vil fortælle til de søde abonnenter, Malle, i stedet for at sidde med ryggen til kameraet? Ja. Det kunne også være noget andet. Hvad var det, du havde med i skolen? Mælkekarton, fordi så skulle vi klippe i midten, og så skulle vi putte jord i, og skrive vores navn ned under med sprittusser, og så skulle vi putte dem frø i, og der er sådan nogle lyserøde blomster. Og så vandt vi brøn. Okay, det lyder da spændende. Ja. Har du fået den med hjem? Eller står den til pynt over i skolen? Nej, den er ikke springet ud. Vi har lige lavet den over i skolen. Skal stå i klassen, ikke? Nå, okay. Ja. Nå, men kan vi lige sige hej hej? Hej, tak, Bismarck.